Vi menneskers kroppe er ikke bygget til at modstå særlig voldsomme sammenstød. Allerede ved 30 km i timen ses alvorlige skader, svarende til idrætsskader. Selv en lille stigning i hastigheden har alvorlige konsekvenser, og bliver ramt ved 40 svarer til et fald på over 6 meter. Nu taler vi om komplicerede brud, indre blødninger og svære hjerneskader. Med hastighed på 50 km i timen kan jeg desværre ikke stille meget op. Det bliver et job for kollegerne på en etage nedenunder.